Det er okay. Prøv lige. Den er bedre, det der. Den er meget bedre. Ikke der, du. Tak skal du have. Prøv lige at vise mig, hvor det er. Ja. Og så lyn lige op. HP, er den i vinkel nu? Lyn op. Er den i vinkel nu? Ja. Er det godt? Den der. Okay. Hvis det skrues lige meget, du må ikke dreje kun på den ene. Du giver den en kvart, så giver du også den der en kvart. Ja, lige præcis. Okay. Super. Kan vi lige få den en gang til? Den der. Du er i stykker, det? Ja. Det er for stort, det der apparat, du kører rundt med. Så vi jo til at tage lyden fra senere. I editeringen. Okay, super. Så jeg havde den ude. Som sagt, jeg købte den det så 4 år siden. Så havde jeg den ude på Heikendorf. Og den gik helt af helvede til. Men så kom for ham, altså hvor fedt han havde brødmanden. Ja, det er han altså. Du kan også se, at der var ikke været sluk her på den ene. Altså, det er de arme, der sidder og trykker her på den ene. Ja. Det sidder der også. Der var ikke. Så stiller man det på den her, der er sluk i den. Det ser meget fornuftigt ud. Okay. Jeg ved ikke med luftskruen på sådan en Weber-bør, den kender jeg ikke. Den der med at lytte, det er altså, der skal du altså have en stråleskærm. Det bliver en fed blanding, ikke? Men det kan vi jo ikke.